fandme, så er jeg klar. Det er rent på stadion. Så lige inden. Første gang på mig i Farum. Gav 3 point. Og en første plads. Det var det. Så er det fandme klar med. Græskamp. Kom med til den. Silkeborg 2-0 sejr til Brøndby, og dermed er det altså Midtjylland skal have sejren for at bevare førstepladsen. Spiller en halv time 2-0 til Nordsjælland. Kom nu, mand.
Libyados. Vi bliver kørt rundt. 3-0. Man tror, det er løgn. Det var 1-4. Kom nu, mand! Kom nu, boys! Kom nu! Kom nu! Kom nu, mand! Det var 1-4. Kom så! Så fortsætter vi! Kom nu! Kom nu! Kom nu! Kom nu! Så har vi på første plads, men hold kæft en første halvleg. Kom nu, Midtjylland, kom nu! Kom nu, mand. Så er det anden halvleg. Kom så, mand. 2-0, så bare vinde i anden halvleg. Så er det.
tror simpelthen ikke, der kan være noget her. Kom nu, mand. Nej, der var ikke. Spillet 7 minutter anden halvleg. Vi har scoret 2 gange, som vi skulle. Men der har været sejt på begge mål. Hvor er det fucking plat, hvis det ender med at være næste træning. Hvor er det fucking plat. Spillet en time i farven. Vi har fået 2 annullerede mål indtil videre i den anden halvleg her. Så var de 2 mål, vi skulle bruge. Dagen 3-2 til Nordsjælland. Ja, og farvet, det ved jeg godt, men det er fandme, fandme plat. Hvor er det plat. Kæmpe chance til Nordsjælland, der rører lige udenom kassen. Der var så også opstejt. Der tager tilbage i farven. Fælde 3-2 til Nordsjælland. Og lige nu er det Brøndby, der ligger nummer 1. Det er super. Åh, mand. Så vil du bare ikke kvartere, men jeg får du de 2 scorer. Men der er 12 minutter. Alt kan ske. Vi har 3. gang i anden halvleg. Kom nu, mand. Hvor der satan nemlig ikke være nu. Brøndby. Så er det Brøndby, der har det hele i deres egne hænder. Fuck, det gør ondt det her. Så er det fucking Brøndby, der kan tage det selv nu. Jeg kan ikke det her, men vi scorer 3 mål i anden halvleg, 2 af dem bliver annulleret fra noget sejt. Og nu ligger det hele til Brøndby, vi selv kan afgøre det på hjemmebane. Jeg synes virkelig, at jeg fortjener at vinde den kamp her, selvom de var bag for 3-0. Det går ondt det her. Ja, det slutter 3-3, og Brøndby har nu fordelen af mesterskabsmulighederne. Desværre. Ja, jeg har ikke så meget med at sige. Giv videoen et like, hvis I rigtig godt kan lide den. Subscribe nedenunder. Kender Thomas nu den her. Men ja, 3-3 på vej til Dyne Park og Brøndby anden. Selv kan afgøre, om de skal blive dansk mester på hjemmebane i sidste spil. De spiller mod AGF hjemme, mens Midtjylland spiller mod Silkeborg hjemme, og FCK kan ikke nå det med resultaterne i dag, så det står mellem Brøndby og Midtjylland. Men ja, som sagt, giv videoen like, hvis I kunne lide, subscribe nedenunder, og så ses vi bare igen. Når den aller sidste kamp, den kommer.